Hønsesnak præsenterer Der, hvor lyset siver ind. Der er historier, vi fortæller højt, og så er der dem, der lever stille inde i kroppen. Dem, der viser sig i måden, vi siger ja på, når vi egentlig mener nej. I de små øjeblikke, hvor noget føles forkert, uden vi helt kan forklare hvorfor. Den her podcast er en fortælling om det, der aldrig blev sagt. Om relationer, hvor kærlighed og kontrol flyder sammen. Hvor grænser langsomt bliver udvisket. Ikke med store dramaer, men med blikke, pauser og ord, der næsten lyder rigtigt. Du kommer til at følge Line ind i terapirummet, ind i parforholdet, ind i hendes krop. Det er en historie om at miste sig selv, ikke fra den ene dag til den anden, men i små forskydninger, der næsten ikke kan mærkes, mens de sker. Og måske vigtigst af alt, det er en historie om at begynde at se. Velkommen til. Denne podcast indeholder fortællinger om grænseoverskridende relationer og oplevelser fra barndommen, som kan være svære at lytte til. Lyt med omtanke. Kapitel 47. I dag starter vi med at sætte en pause på de svære billeder og lyde, som kommer op, sagde Mads med en rolig, men bestemt stemme. Jeg ved, de er svære at håndtere, og vores mål er at give dig værktøjer til at bearbejde dem. Men lige nu vil vi begynde med at udfordre nogle af de tanker, der har holdt dig fanget. Hendes blik var træt, som om hun skulle til at protestere. Sidst talte vi om, at du kæmpede med en følelse af, at noget dårligt altid er på vej, som om du ikke rigtig har kunnet have tillid til, at du kunne være lykkelig, sagde Mads, mens han lænede sig lidt frem. Jeg vil gerne prøve noget af, hvis du er med på den. Vi skal bruge tid på at fokusere på din krop. Hvordan føles det lige nu? Hvad mærker den? Line kiggede ned på sine hænder, som stadig var sammenfoldet. Hun tog en langsom indånding. Hun kunne mærke, hvordan hendes skuldre var spændte, hvordan hendes ben var lidt rastløse. Jeg føler mig stiv i kroppen, meget anspændt. Det er godt, at du kan mærke det, sagde Mads. Prøv at tage en langsom indånding, og lad din udånding blive lidt længere end din indånding. Lad så dine skuldre falde ned. Begynd at fokusere på at give slip for spændingerne. Line gjorde, som han bad om. Hun mærkede en lille ændring, en lille bevægelse af lettelse, der opstod. Nu, sagde Mads, vil jeg gerne have, at du tænker på en situation, hvor du har følt, at det bare var et spørgsmål om tid, før det gik galt. Hun lukkede øjnene og trak vejret roligt. Mads fortsatte. Har du et billede af den følelse? Hvor mærker du det henne? Line tog et øjeblik for at finde ordet. Hun kunne mærke, hvordan knuden bag ribbenene trak sig sammen som noget, der forsøgte at trække glæden ind og beskytte den. Den føltes bekendt. Ja, hviskede hun. Jeg kan mærke, at det er som om, at jeg venter bare på, at det hele skal slutte. Line trak vejret dybt, inden hun fortsatte. Jeg havde leget i hallen sammen med de nyfødte kalve. Far havde sagt, at jeg skulle gå ind til mor, fordi jeg skulle i seng. Den aften, da jeg lå i sengen, ventede jeg bare på, at fodtrinene kom. Imens forsvandt glæden ind i knuden. Det er knuden, der passer på glæden, så den ikke bliver ødelagt, men den holder så meget fast i glæden, at jeg ikke får lov at mærke den igen. Hvad hvis den tanke ikke er sand? Hvad hvis du godt kunne få lov til at have det godt, uden at det skal tages fra dig? Hvad nu, hvis det ikke er noget, der siger, at glæde er midlertidigt, spurgte Mads. Line mærkede en uro, som om hendes indre følte sig urolig ved tanken om at slippe frygten. Hun havde aldrig tilladt sig selv at have det godt, ikke rigtigt. Der var altid noget, der kunne komme og ændre det. Noget mørkt, noget ukontrollerbart. Det var derfor knuden opbevarede og beskyttede glæden. Det ved jeg ikke, sagde hun. Kan du huske, hvordan det føltes, da du første gang mærkede, at der var noget galt med Karlen? Spurgte Mads og satte sig tilbage i stolen. Line stivnede et øjeblik. Der var noget i hende, som protesterede mod at gå tilbage til den tid, men han havde allerede sat scenen for hende. Jeg husker, hvordan han kiggede på mig med hans isblå øjne, hvordan han kom ind til mig om aftenen, hvordan det føltes som om, at hele verden frøs til is, når han kom tæt på. Hendes stemme blev lav og næsten uudtagelig. Jeg kunne ikke tro på, at der kunne være noget godt, ikke med alt det, han gjorde. Men hvad nu, hvis du kunne skabe noget nyt? Hvis vi arbejder på at bryde den overbevisning, som du har haft om, at glæde altid vil blive ødelagt, spurgte Mads. Line kiggede på ham. Der var en del af hende, der gerne ville tro på det. Tro på, at det var muligt at have det godt, uden at frygten skulle være der. Jeg kan prøve, sagde hun forsigtigt og lukkede øjnene. Jeg kan mærke ham, sagde hun pludselig, næsten ubevidst, som om ordene var blevet tvunget ud af hende. Jeg kan mærke hans øjne, jeg ser, hvad der sker, han er der. Der i mørket kom mindet frem. Hans isblå øjne, det var det eneste, hun kunne se. Karlen, der trådte frem som en skygge i hendes sind. Karlen, som kom ind på hendes værelse sent om aftenen. Hun kunne mærke, hvordan hun frøs til, som hun altid havde gjort, når han trådte ind ad døren.
Det var som om, at hendes krop reagerede på hukommelsen på frygten, som om hun stadig havde indprintet det i sig. Det var som om, hendes krop var indstillet til at være i konstant alarmberedskab. Når hun tillod sig selv at se ham, forsvandt alt andet omkring hende. Det var kun hans tilstedeværelse og hans isblå øjne tilbage. Jeg ved, hvad der vil ske, hviskede hun. Hvad vil det betyde for dig, spurgte han stille. Hvis du kunne tro på, at du kunne være lykkelig, at du kunne leve uden frygten for, at noget ville gå galt. Spørgsmålet hang i luften. Hun kunne ikke undslippe følelsen af, at hvis hun tillod sig selv at tro, at hun kunne være lykkelig, ville det bare være et spørgsmål om tid, før det blev ødelagt. Ligesom alt andet, ligesom Karl. Jeg kan ikke, sagde hun. Jeg har ikke haft lov til det. Jeg har ventet på, at der er noget dårligt, der sker. Det er det, jeg kender. Men hvad nu, hvis det er muligt, gentog han. Hvad nu, hvis du kunne tillade dig selv at mærke glæde, uden at det bliver taget fra dig? Jeg har lært at leve med frygten for, at det hele bryder sammen, sagde hun. Kapitel 48. Hun bøjede sig ind over vasketøjskurven. Hun kunne stadig mærke varmen fra tørretumbleren i hænderne. Den let ro overflade af det nyvaskede lagen, der stadig duftede en anelse af sæbe. Hun trak stoffet til sig, foldede det halvt, men lod det så glide ned igen. Hun var træt, men tilfreds. Der var en ro i at få det gjort, at se det hvide stof hænge der helt ren og klar til en ny nat. Hun havde forestillet sig, hvordan hun senere ville lægge sig under dynen, velvidende, at hun havde sørget for, at det hele var frisk. En lille gave til sig selv og til ham. Men da hun hørte døren smække, blev roen trukket væk som et tæppe under hende. Mikkels skridt lød tunge i gangen. Hun kunne næsten mærke stemningen, inden han overhovedet trådte ind i rummet. Det var ikke bare træthed, det var noget mere, noget der allerede var klar til at eksplodere. Han kom ind, smed tasken fra sig med en lyd, der fik hende til at stivne. Han sagde med en stemme, der var hård, på en måde, hun havde hørt alt for mange gange før. Hvad fanden er det, jeg kom hjem til? Ordene ramte hende som en iskold bølge. Hun mærkede et sug i maven, som om hele hendes krop forsøgte at krympe sig sammen, gøre sig mindre. Hendes blik flakkede mod dynen, som stadig lå krøllet i en bunke på stolen. Han stod og gloede på den, som om det var en fornærmelse, der lå der, og ikke bare et stykke stof. Hun ville først til at sige undskyld. Det lå så tæt på som en gammel refleks. Hun kunne næsten høre sin egen stemme indeni, parat til at forklare, til at udklæde. Jeg vaskede bare, jeg tænkte, det ville være rart. Men noget i hende gjorde modstand som en knude i brystet, der ikke ville slippe. Hun mærkede, hvordan hendes hænder begyndte at sitre, men hun lod være med at lægge lagenet fra sig. Hun så på ham, hans pande i rynker, de sammenknebede læber, stemmen, der stadig sitrede af vrede, han slet ikke forsøgte at skjule. Hun følte varmen stige op i kinderne, et stik af vrede, som hun for en gangs skyld ikke kvalte. Og så sagde hun stille, men klart som en spejling af hans ord. Hvad fanden er det for en adfærd at komme hjem med? Ordene fløj ud af hende, næsten af sig selv, som et spejl, der pludselig blev løftet op foran ham. Hun kunne mærke sit hjerte hamre i brystet bagefter. Et øjeblik var hun bange for, at hun havde gjort noget farligt. Men hun kunne heller ikke tage det tilbage, som hun havde sagt. Mikkels ansigt stivnede. Han stod helt stille. Bare et sekund, så kunne hun se, hvordan vreden dirrede i hans kæbe. Hun vidste, at han ville høre det som et angreb, som en fornærmelse, men hun mærkede samtidig en slags lettelse. For første gang i lang tid havde hun ikke slugt ordene. Hun havde ikke gjort sig lille. Hun havde ladet ham høre, hvad hun så. Han trak vejret tungt, gik tættere på, så hun næsten kunne mærke varmen fra hans krop, men også kulden i hans blik. Hun mærkede, hvordan hendes hænder begyndte at svede, hvordan hendes mave trak sig sammen. Hendes tanker løb vildt. Skal jeg forklare mig? Skal jeg dulme det nu? Skal jeg sige, at jeg bare ville gøre noget godt? At det var for os begge to? Hun mærkede, hvordan frygten blandede sig med en tynd tråd af stolthed. Hun havde stået imod et sekund, bare et. Selvom hans vrede truede med at skylle det væk, så var der stadig en lille glød inde i hende. Hun vendte sig halvt væk, lod hænderne arbejde mekanisk med lagenet, selvom hun næsten ikke kunne koncentrere sig. Hun trak vejret dybt, mærkede den fugtige luft i næsen, duften af nyvasket vasketøj. Det hele blandede sig i hendes sanser, mens hun prøvede at holde fast i sig selv. Han stod stadig og stirrede, som om han ventede på, at hun skulle give sig. Men hun sagde ikke mere. Hun mærkede sin egen stilhed fylde rummet. En tyk mur, som han ikke kunne komme igennem. Et sted indeni, tænkte hun, hvis det her er et rent lagen, et stykke lille hverdagsomsorg, kan det være nok til at vælte ham sådan. Hvad er det så egentlig, jeg går og prøver at holde sammen på? Hun foldede dynen ud, lagde betrækket omkring den med sikre, næsten trodsige bevægelser. Hendes hænder rystede stadig, men de arbejdede. Kapitel 49. Det første, der ramte Line, da hun trådte ind på Mads' kontor, var duften af 90'er gulvtæppet, blandet med en svag duft af herreparfume. Rummet var dæmpet og roligt, et helle for kaos, hun bar med sig indeni. Hun havde sovet elendigt, ikke på grund af børnene.
De sov. Det var tankerne, der holdt hende vågen. Mads sad allerede klar med en kop kaffe og et mildt nik. Line satte sig. Hun tog sig ikke tid til at finde ordene, de lå allerede klar på tungen. Jeg bliver ved med at føle mig ansvarlig for alle mulige andres liv og deres valg og følelser og handlinger. Det føles ærligt talt, som om jeg kvæles i det. Men jeg kan stadig ikke lade være. Det føles forkert ikke at gøre. Mads nikkede. Det er jo ikke fordi, jeg tror, jeg er bedre end andre. Det er ikke det. Det er bare, at jeg ser så tydeligt, hvad de kunne gøre anderledes, hvordan de kunne få det bedre. Og når de så ikke gør det, så føler jeg mig enten skuffet, eller som om det er min fejl, at de ikke gør det. Så prøver jeg at presse på blide måder, men jeg kan godt se, at det virker manipulerende. Der blev stille. I tavsheden begyndte noget i Line at røre på sig. Den der velkendte fornemmelse af, at hun sagde noget, der var rigtigt og farligt. Manipulation, gentog Mads. Et stort ord, men du sætter den selv ind i kontekst. Du vil andre det godt. Du vil dem det bedste. Men hvem bestemmer, hvad der er det bedste? Line så ned. Hænderne var foldet hårdt sammen i hendes skød. Det gør jeg, eller det tror jeg, at det gør. Jeg er svært ved at lade være. Det lyder som en overlevelsesstrategi, sagde han. En, du lærte tidligt. Måske i virkeligheden, hvor der ikke var nogen til at gøre det for dig. Hvor du blev nødt til at tage ansvar for andres følelsesliv, fordi at det var den eneste måde, du kunne holde dig tryg på. Det ramte som en pil med præcision. Der var ikke nogen, sagde hun stille. Det var mig, der mærkede stemningen, før jeg kunne tale. Mig, der læste min mors ansigt, når hun var ked af det. Mig, der vidste, hvornår jeg skulle trække mig, hvornår jeg skulle smile. Hun rystede på hovedet. Det er jo ikke fordi, jeg bebrejder hende alt, men det var jo sådan, det var. Senere, da det begyndte med Karlen, der var det jo endnu mere vigtigt at vide, hvordan jeg kunne læse folk. For jeg skulle jo undgå, at det skete. Jeg prøvede i hvert fald. Du forsøgte at kontrollere det ukontrollerbare, sagde Mads. Ved at være den voksne, den ansvarlige. Den, der tog følelserne på sig, så de andre voksne kunne få lov at være børn. Så Mikkel, hviskede hun. Han er god. Han er et godt menneske, men han kan ikke være voksen. Ikke i de situationer, hvor jeg har allermest brug for det. Og så gør jeg det i stedet. Men jeg bliver vred. Og det er jo lige præcis det, jeg prøvede at flygte fra. At være barnet, der også skulle være voksen. Så din vrede er ikke kun mod ham. Det er en påmindelse om dit barnesind, der endnu en gang bliver svigtet, spurgte Mads konstaterende. Og så skammer jeg mig, sagde hun, fordi jeg bliver manipulerende. Jeg prøver at forme andre, så de passer ind i et mønster, hvor jeg føler mig tryg. Jeg gør det i kærlighed, men det fratager dem jo retten til at være dem selv. Du forsøger at beskytte dem mod smerten og dig selv mod skuffelsen. Det betyder også, at du ikke rigtig giver slip, sagde han. Men det er ikke bare noget, du gør med overfladen. Du mærker mennesker dybt, og det er både en gave og en forbandelse. For det forpligter dig i dine egne øjne til at tage ansvar for det, du ser, og det slider. Der gik en kuldegysning igennem Line. Det er som om, jeg ikke kan slippe det, når jeg først har set det, sagde hun lavt. Hvis jeg ser, at nogen lider eller tager dårlige beslutninger, så begynder det hele i mit system at arbejde. Jeg får idéer til, hvad de kunne gøre, og jeg tror virkelig, at det ville gøre deres liv bedre. Jeg tror det med hele mit hjerte. Men, sagde han spørgende. Men det er jo stadig bare mig, der tror det, svarede hun. Jeg glemmer, at deres valg også er okay, selvom det for mig ser halvt ud. De sad lidt i stilhed. Mads lænede sig en anelse frem. Det er jo en dyb loyalitet, du viser. Det har sikkert reddet dig engang. Din evne til at se og tage ansvar for det. Den egenskab har ikke bare holdt dig i live, den har måske været det eneste kompas i en barndom, hvor ingen andre har holdt kursen. Når man vokser op i et hjem, hvor voksne ikke tager ansvar, fortsatte Mads, så vokser der et barn op, som tager det hele på sig. Det er ikke bevidst, det sker bare, for nogen skal jo gøre det. Og det barn bliver voksen og bliver ved med at tage ansvar, også når det ikke er hendes ansvar. Men hvordan slipper jeg det, spurgte hun stille. Hvordan lærer jeg at lade andre være med deres valg, uden at føle som om, at jeg svigter dem? Han lænede sig lidt tilbage. Det begynder med, at du opdager det i nuet. At du kan mærke, nu er jeg i gang med at forme og fikse. Ikke for at skille dig selv ud, men for at registrere det. Men jeg vil jo stadig synes, at det er svært at se på folk, jeg elsker, når de gør noget, der i mine øjne ikke er godt for dem, sagde hun. Det vil du, nikkede han. Men det er ikke din opgave at bære deres smerte. Du kan være vidne til dem. Du kan elske dem igennem dem, men du må gerne ligge byrden. Kapitel 50. Det var småting i starten. Det begyndte med den slags sætninger, der lød uskyldige, men efterlod hende med en knude i maven. Du ved jo godt, jeg ikke er god til det der med at ringe tilbage, havde Mikkel sagt, da hun spurgte, hvorfor han aldrig ringede til sin mor, selvom han havde sagt, han ville. Så minder du mig bare om det næste gang. Line havde nikket nærmest per refleks. Selvfølgelig ville hun gerne hjælpe ham med det, han havde svært ved. Hun forstod ham, og hun elskede ham jo. Men efterhånden begyndte det at hobe sig op. Hun mindede ham ikke kun om at ringe til sin mor. Hun sørgede for, at hans kalender hang sammen, at han fik sagt nej til de forkerte opgaver på jobbet, at hun hjalp ham med at skrive svar til den sure nabo, som han undgik. Hun lavede aftensmad de fleste dage, selvom det egentlig var hans tur, for han havde haft en hård dag. Hun var altid 2 skridt foran.
Det var først, da han havde givet deres fælles ven Kasper skylden for noget, han selv havde glemt, og Line havde forsøgt at redde situationen, at noget knækkede hos hende. Jeg sagde det jo til dig, Line. Du skulle jo bare lige have mindet mig om den aftale, sagde Mikkel med et skævt smil. Så havde det ikke været så pinligt over for Kasper. Line stod med opvaskebørsten i hånden. Vandet var lunken nu. Hendes hænder frøs i det. Hun følte sig pludselig kvalt i noget, hun ikke kunne se. Så det er min skyld, spurgte hun langsomt. Nej, altså, det er ikke sådan, jeg mener det. Men du er jo den, der har styr på tingene. Der var noget i hendes bryst, der vred sig. Line sad med benene trukket op under sig. Hendes blik var træt, men fokuseret. Hun var ikke længere i tvivl. Nu kunne hun se det. Jeg troede bare, jeg var hjælpsom, sagde hun. At jeg støttede ham, men jeg har dækket over ham. Undskyldt ham. Løftede hans ansvar, som om han ikke selv var i stand til at bære det. Mads nikkede. Hvordan føltes det at se det? Som om jeg har løjet, sagde hun. Som om jeg har opretholdt en illusion, hvor jeg er den stærke, og han er den, der ikke kan. Han så spørgende på Line. Hvad gør det ved dig? Det gør mig vred, men mest ked af det, svarede hun. Jeg har forrådt mig selv ved at tro, at jeg skulle være den voksne hele tiden. Jeg har måske også gjort ham dårligere, end han er. De sad i stilhed et øjeblik. Mads talte til hende med ro i stemmen. Du har gjort det, du lærte som barn. Taget ansvaret, sørget for, at andre ikke blev ked af det, undgået kaos. Det er ikke så underligt. Det er en overlevelsesstrategi. Men jeg lever jo ikke, svarede Line. Jeg eksisterer bare i et mønster, hvor jeg hele tiden er i gang med at sikre, at alle har det godt. Hvis ikke de har det godt, så tror jeg, det er min skyld eller mit ansvar. Så hvad vil det betyde, hvis du begynder at give ansvaret tilbage til dem, det tilhører, sagde han så. Han så på hende med et udfordrende blik. Line tøvede, hun mærkede frygten. Den kom som et stik i maven. Så ville de måske blive vrede eller forlade mig. Eller fejle, og så ville det være min skyld alligevel. Så ville du leve med deres ulykke, sagde Mads, uden at forsøge at ændre den. Kun at være vidne til den. Det er det sværeste, sagde hun, og så føltes det, som om jeg bare står og ser på, mens nogen drukner. Men du glemmer, sagde han, at de drukner netop fordi, at du hele tiden kaster redningskransen, så de aldrig lærer at svømme selv. Line sad stille. Men når nu kærlighed er et lighedstegn med at være den, der gør mere end alle andre, som om min eksistensberettigelse ligger i min evne til at fikse ting, hvordan kan jeg så nogensinde være bare uden at fikse noget? Du har en tendens til at gå i hovedet, når noget bliver svært, sagde Mads. At ville forstå, analysere og fikse. Det er jo det, du altid har gjort for at føle dig tryg. Line nikkede. Hun vidste det godt. Hun havde brugt hele sit liv på at finde løsninger på mennesker, stemninger og situationer. Men kærlighed, fortsatte han, kan ikke fikses. Den skal mærkes, og det kræver, at du bare er. Han rejste sig og gik om bag sin stol, lagde hænderne på ryglænet. Vil du prøve noget med mig? Line tøvede, men nikkede. Rejst op. Mads så på hende. Hun gjorde, som han sagde. Rummet var stille. Den slags terapeutisk stilhed, der både kunne være tryg og lidt for tæt på. Jeg vil gerne vise dig, hvad det vil sige at være, uden at gøre, sagde han. Du skal bare stå her og trække vejret. Han trådte et skridt frem, lagde armene om hende. Langsomt, som om han mærkede sig frem til, hvor grænsen gik. Line stivnede et sekund, men trak vejret ned i maven for at berolige sig selv. Bare mærk, sagde han lavt. Mærk, at du ikke behøver at præstere eller gøre noget. Du skal bare være. Hans stemme var rolig. Hun kunne mærke varmen fra hans krop, den bløde rytme i hans åndedræt. Hun forsøgte at give slip på tankerne på det urolige i kroppen. Sådan, hviskede han og strøg sin hånd over hendes nakke. Du gør det fint. Tiden gik. Sekunder blev til noget, der kunne være minutter eller mere. Hun vidste det ikke. Hun vidste bare, at det føltes anderledes og intenst. Da han til sidst slap, gjorde han det med et blidt tryk mod hendes skulder. Kunne du mærke det, spurgte han smilende. Line nikkede. Hun kunne mærke meget. Varme, stilhed. Noget i kroppen, hun ikke helt kunne placere. Det er det, jeg mener med at være, sagde han. Nu står du der, uden at skulle noget. Når du tør tage imod. Han talte videre om tilstedeværelse, om det feminine nærvær, om kropslighed som vej til selvaccept. Hun forsøgte at lytte, men noget i hende var begyndt at larme, som en svag mislyd i baggrunden. Måske virkede øvelsen, eller også var der noget andet.